Skal vi lege? Skal vi lege nu? Ja? Ja. Du er frisk på at lege? Er du det? Okay. På plads. På plads. Hvor er du dygtig. Ja, så skal jeg have det over den anden hånd. Det står jeg jo filmer her. Så. Er du klar? Er du klar? Tanja. På plads. King. Ja, det der med at aflevere, det er du altså ikke ret god til. Så løber du rundt triumferende, eller hvad? Haha, det er min. Bliver du ikke rundtosset, det der? Gør du ikke? Ja. Må jeg få den nu? Må jeg godt få den nu? Nej, det må jeg ikke. Okay. På plads. King. Hvor er du henne? Hvad laver du? Hvad laver du? King. På plads. King. Nej, det gider vi sgu ikke. Hvad så? Hvad så? På plads. Kom så, aflever. King. King. Kom her, din bandit. Kom her. King. King. Kom her. King. Her. Hey. Kom her. På plads. Det var her. Hey, du er en skider, ikke du er? Kom her. På plads. Det var da utroligt. Kom så her. King. Her. Hey. Kom så her. På plads. På plads. Du kan godt blive der. På plads. Hey. Kom så her. King. På plads. På plads. Kæft, du hører lige så dårligt, mand. Det var da helt ufatteligt. På plads. Bliv. Slip. Slip. Dygtig. Ja, du skal ikke gå væk. På plads. Ja, så kan du godt finde ud af det. Du er da utroligt. Så kan du godt finde ud af at gå på plads, når far han har den. Ja. Ja. Ja, du kan tro mig, du kan. På plads. Det var da utroligt, hva'? Så kan du godt finde ud af at gå på plads. På plads. Er du klar? Er du klar? Ja. Tanja!